mit felt, eller mit fag, det er at spille guitar. Meget af vejen så er det på elektrisk guitar, og jeg synes, det er interessant at skrive musik selv, og bruge tid på at blive bedre hele tiden. Altså. Og så for at det ikke skal blive kedeligt, så bliver man stadig nødt til at opsøge nye ting at lære. Altså lære noget af nogen, der spiller godt på YouTube, eller går til en koncert, eller ja, tage undervisning med nogen. Det gør jeg også selv, selvom jeg underviser her på kulturskolen. Så tager jeg også timer ved nogen indimellem. Jeg synes altså, jeg vågner om morgenen, så tænker jeg på musik og på guitar. Når jeg går i seng om aftenen, så tænker jeg også på musik og guitar. Så det bruger jeg faktisk hele min tid på. Det er, altså jeg har ret meget identitet liggende i det at spille guitar. En blanding af noget rock og noget jazz og noget blues og sådan noget, det kan jeg meget godt lide. Altså sådan noget, der ligesom rører mig på en eller anden måde. Der er masser af musik, der ikke rører mig, men når jeg så hører noget, der gør, så er det der, hvor jeg synes, man kan finde en kuldegysning ned ad ryggen, hvis det er virkelig fedt. Og jeg vil sige, de der 10.000 timer, man taler om, man skal bruge for at blive god til et eller andet, det er ikke engang løgn. Altså det gælder, om det så er guitar, eller går ud fra, hvis man går til fodbold, så skal man også bruge så lang tid på at ramme bolden i kassen. Altså, det, ja, alting tager tid.